VG Award Shows. Vi har et fantastisk show planlagt for jer, med kåringer og en masse nomineringer, og selvfølgelig masser af sjov med både lærer og elever. Ja, og det er jo 3.G'ernes sidste skoledag, så i dag, der skal der festes. Lad os komme i gang. 3 år er gået. Vi er nu ved vejens ende. Det har været 3 fantastiske år med fest, farver og masser af humor. Men hvad tror du egentlig lærerne synes om det? Lad os finde ud af det. Hvad er dit indtryk af de 3 år, der er gået nu her? De har været ganske glimrende. Fantastiske år. Det har været travlt. 3 udfordrende år. Jeg synes, det er gået godt. De er bare gået sådan her. Altså som virkelig lange. Men sådan meget udmagrende. Virkelig oppe bakke hele 3 år. Kun lige de sidste 3 år, ellers så har det altid været fint. Det har været godt, ja. Jeg synes da ikke, jeg har gjort nogle venlige ting. Jeg skal bare vide. Det har været en rigtig god årgang, den 3G-årgang, der er der nu. De fag, jeg underviser i, ja. Matematik har jeg 3D. Og fysik underviser jeg for eksempel 2x og første Y. Og matematik i første X. Ja. Men ikke en hvilken som helst naturfagslærer. Og ikke på en hvilken som helst skole. Hvis du bliver elev, så lover jeg dig en naturvidenskabelig oplevelse ud over det sædvanlige. Det er dødspændende. Tror du, at Kasper Solberg han går meget op i sikkerheden, når det er, han underviser i jagttegn? Gør han? Kasper Solberg. Sikkerhed. Han tager vel nogle chancer. Tror du det, Kasper går op i sikkerheden? Det håber jeg. Det håber jeg også for dyrene. Hvad tror du? Nej, det tror jeg ikke. Jamen jeg tror, der har været noget... Nej, er svaret. Resten får du ikke. Undskyld. Jo er svaret. Det er det ikke. Det skal være det politisk korrekte svar. Jo, det gør han. Jeg tror, at Kasper går rigtig meget op i sikkerhed. Jeg tror, at Kasper går rigtig meget op i sikkerhed. Jeg kan godt være lidt bekymret, når det er Kasper, altså. Tror jeg ikke, nej. Jeg har engang været udsat for, at der kom en elev herind og sagde, holder en bil ude på parkeringspladsen, der ligger et rådyr på køleren, og der står 2 hunde og gør om bagi. Og får jeg ned til Kasper og sagde, hvor er geværet? Ja, altså vi har geværer liggende forskellige steder på skolen. Så sådan et skattejagt, så kan man løbe rundt og finde et gevær. Er det lovligt? Ja, det er lovligt, for jeg har simpelthen her en polititilladelse. Jeg har en tilladelse her, jeg kan vise politiet. Det er vildt lovligt. Her. Det er lovligt. Når man har med våben at gøre, så er der bare 100% sikkerhed hele tiden. Den er helt i top. Der er ikke noget af det her. Og ellers så er det låst inde i en Berlingo. Mest sikre. Det er som en kampvogn. Og det er ikke sådan, man renser geværer med en landslange op i et havl. Sådan der. Så skal den bare have noget krudtslam, så den ikke ruster. Carsten, har du ikke lagt mærke til, at muljerne er lidt kedelige i år? Jo, de har ikke skulle ikke være så aktive, som de plejer. Nej, der er ikke rigtig nogen guldmuljer, vel? Nej, kan jeg vide hvorfor? Skal vi gå ud og finde ud af det? Jo, lad os gøre det. Lad os spørge nogle muljer. Hvorfor er I så kedelige? Jeg hedder Lina. Lina, hvad klasse går du i? Jeg går i første X. Hvad er den bedste score-replik for at score en 3.G'er? Hey. Skal vi gå udenfor? God taktik. Første V. Guldmulje. Hvad med ikke være det? Oliver. Henrik. Dagen. Første X. Første X. Så I er alle sammen muljer? Ja. Er det sådan noget... Er du faldet ned fra himlen, for det ligner en engel? Nej, jeg plejer at sige ned fra himlen, fordi dansk er fandme grimt. Jeg vil ikke have nogen, for jeg vil ikke score en 3G. Hvorfor? Fordi at sådan en type er jeg ikke. Hvad er dit navn? Emil. Hvad klasse går du i?
Vi har lige lidt tekniske problemer. Det her klip her, der er ikke noget lyd på, men bare rolig, vi skal nok få ordnet det. Vi sætter nogle undertekster på. Ja, det gør vi. Okay? Godt så. Alle muljerne på VG, de er skuffende. Ja, det kan jeg godt forstå. Med de skruereplikker, så er det sgu derfor, vi ikke har nogen guldmulje. Hvad er grunden til, at I ikke har scoret en 3. gear? Mulje på mulje. Skal ikke lave uordnet systemer. Vi vil nu teste påstanden, om det i virkeligheden er mulje på mulje. Så vi sender Mathias ud for at teste det, fordi når muljerne ikke kommer til os, så må vi komme efter dem. Der er en der. Kom. Hvordan har I det med, at der ikke rigtig er nogen guldmuljer i år? Kom. Kom op foran mig. Så ikke på dit nummer. Jeg har fanget en her. Kom. Hvad? Hvis du nu vil score en 3. gear, hvordan vil du så gøre det? Det gør jeg ikke. Er I mulige? Det er fordi I virkelig virkelig smukke. Om det er I virkelig. Så grine. Det er jo seriøst det her. Det er fordi, vi har jo hørt noget om, at det er 3. gear og sådan noget, og muljer, det går ikke så godt. Er det sådan rigtigt og sådan noget, eller altså 3. gear, 1. gear? Jeg ved ikke, jeg ikke snakker om 3. gear. Har I ikke? Men det har I jo muligheden for nu. Vil I være guldmuljer? Sådan... Nej, det går ikke. Ja, undskyld. Hvad kan muljerne forvente af konsekvenser, nu hvor de ikke har været så aktive sammen med 3. gearne? Så er det boldsaksen. Jamen det er jo den her jo. Jeg var jo lige ved at klippe i ham der Christian Fuglendorf, da han ikke dukkede op. Har du nogen kommentar til dit forhold med Merle? Det er ikke rygter. Hvad med dem? Merle har udtalt sig om, at den dag I får børn, så skal jeres børn hedde Lille Lars og Mini Merle. Hvad er din kommentar til det? Ja, Lille Lars, den er god nok. Men... Mini Merle, det tror jeg ikke. Det kommer ikke til at gå, nej. Nej. Man kan jo håbe, at børnene kommer til at ligne den ene af forældrene mere end den anden jo. Hvad år var det, du blev student? 2001. Er det rigtigt? Det vil ikke fungere. Nej, det tror jeg ikke. Ja. Hvilke klasser har det laveste gennemsnit? Jeg tror, jeg er 3. V. Jeg har nemlig svært i år. Ej, det bliver 3. V. Nu er jeg jo på den. Jeg har jo en 3. G. Så bliver jeg jo nødt til at sige, 3. B. Det tror jeg, det er stræber X'erne. Det er X-klassen. Det plejer altid at være X. Held og lykke. Det er selvfølgelig 3. sæt. Og så 3. sæt måske. Held og lykke. Se. Det er det. Jeg har lige fået en ny bil, og de der riser på siden der, den kan jeg ikke så godt lide. Hvad siger du? Held og lykke. Hvilke klasser har det højeste fraværsprocent? 3A og 3Z og 2. V og 2. X og 2. C og 2. Z og 1. B og 1. A og 1. X. Held og lykke. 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 Held og lykke, der er et liv efter dette. Det var alt, vi havde for vores video. Men bare roligt, der er masser af sjov tilbage. Ja, og nu skal vi videre til nomineringerne. Nå, videre.